Jeg har et nøglekort, det er 5 stjerner. En smag af jern i munden, blik og et knust hjerte. For siden vi gik har verden ikke været værdig. Men har mit gode kompleks, så jeg er ikke færdig. Jeg er helt derude, hvor glimt bliver til sorte cirkler. Jeg vil have, hvad du er på, for du ligner dopen virker. For evigt blæst, det er som en taber bedst. Sæt lidt champagne sex, og få det kamera væk.